34 sekunder. Nå, 1 minut og 34 sekunder. Fight Neil Achievement. 1 minut og 40 sekunder. Rollercoaster. Jeg er på anden sidste omgang. 13 sekunder tilbage. 10 sekunder. Fuck. Fuck, den er 5 sekunder fra. Det er for dumt. Den er 5 sekunder fra. Okay, det er træls. Så er der nok, ikke? Ja, så lige før det er nemmere bare afbryde missionen og prøve igen. Du gør det? Ja, det er godt. Jeg laver lige den her optagelse færdig. Ja, for fanden. Bare for det lov. Heldigen er mappet til at gøre det. Ja, smid nogle flere, som ikke er noget. Har du kørt Rotendal? Jeg satte dem godt, vi ikke fik nogle gæster med det her, altså de har været pikkehammerne sure nu. Men så skal da jo bare sige det der mit som ud, eller et som ud, eller fandt det der. Seriøst, hente på en Odin ud. Ja. Og det bliver bare ved. Og så mangler den 5 sekunder, åbenbart. Ja. Det er træls. Og rekorden var på 94 sekunder. Ja, på min side, ja. Ja. Kan man ikke bare reset så? Jo. Jeg vil gøre det, Daniel. 2 sekunder. Jeg er snart ved slut. Kan man godt reset? Jamen, det er fint. Nå, man kan ikke det samme. This is fun! Ja, ingen achievement. Gå af helvedes til! Okay, lad den skyde sig. Jeg har brudt missionen nu. Ja, whatever. This doesn't look good. Ja, 115 sekunder. 115 sekunder? Ja. Jeg håber ikke, det kommer op i vores statistik. Så fejl, ja, ja, lige præcis. Det er sådan, ej, de kan ikke klare sådan en simpel bane. Vi bliver nødt til at gøre spillet en endnu nemmere. Mere casual. Vi fik 5.000 XP. Det var sgu da tungt. Man får XP for at sætte de der... Nå, vi kan lige tage en bedre øl. Lige tage en bedre øl, og så... Slukker vi optagelsen, og så siger vi følg med til næste afsnit. Ja, tag en øl. Altså, jeg giver sgu en Arken-stout, så. Nej, dem har sgu ikke engang råd til. Så giver jeg en... Nej, det er en Blackout-stout. Det er den, jeg tænker på. Glem det. Så skulle du have knog i ham. Hey, catch me later. Buy your beer. Cheers. The thought of you. Oh, wait. It's just going. Yo, what? Can't stand still this. Spil noget med Slayer. Orders from management. Stop dancing and get to it. Nice, too. That reminds me of my first love. Your boy's gonna be better miners than you are dancers. Oh, good. Yeah, hi for me! Jeg skal lige hente noget vand, så er jeg klar igen. Helt sikkert. Jeg skal bare
Nå, hvis nogen skulle have tvivl, det er et dansk spil, og det er fucking godt lavet, så kudos til udviklerne. Tænker, det går